Så er vi kommet ind i A115, som er mastererings- og lydlyttestudiet. Og det er et elevstyret projekt med genbrugsmaterialer, som vi ser bag mig her. Og lyden herinde lyder sådan her. I'm here in the A studio at RMC, the biggest studio, where we have this big desk and some outboard gear. Right now I'm mixing on a track that we recorded in the concert hall. B-studiet. Det her, det er C-studiet. Det her er D-studiet. B-studiet er det største af vores mixelokaler, og det er forbundet til indspilningsrummet nede i A-studiet. Så hvad laver man i C-studiet? Det er et lille produktions- og mixrum, og så er der rigtig fin udsigt ud over vandet. I D-studiet har vi en modularsynth, som man kan bruge til at lave mærkelige lyde og techno-concept, og det lyder sådan her.